Halløj! Så er alt bare simpelthen i Tivoli. Det her, der sker. Og som sagt, så er den her video simpelthen præsenteret og betalt af Tivoli. I kan se, haven er så smuk. Vejret er dejligt. Der er ikke nogen mennesker lige nu, fordi jeg er simpelthen kommet før åbningstid. Det er dejligt. Ingen kø. Men jeg er simpelthen blevet bedt af Tivoli om at komme og prøve deres helt nye forlystelse. Nu tænker jeg, Tivoli har da ikke fået nogen nye forlystelse. Jo, det har de. Man kan simpelthen prøve dæmonen med virtual reality briller. I ved, de der briller, man bare tager på, og så er man bare ind i en anden verden. Det skal jeg op og prøve, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg synes, dæmonen er vild i forvejen, men du ved, med sådan nogle briller på, så er den lige lovlig vild for mig. Den vej, ikke? Undskyld, dæmonen er den vej, ikke? Det er rigtigt, det er lige... Virtual reality? Yes. Lad os komme derover af mod dæmonen! Og så er der bare kæmpe fredagsrock her. Det er mig, om nogle år, eller måske snart. Uha! Så er det nu. I kan også bare se, der står der Dæmonen Virtual Reality Experience. Prøv! Og der er ingen mennesker i Tivoli ud over arbejderne, der går og går rundt. Så nu skal jeg op og prøve dæmonen alene. Eller manager Cecilie kommer også lige om lidt. Jeg troede kun, det skulle være mig og sådan noget, men ja, sådan det. Nej, hvor er det flot. Altså, så er det sommer. Dæmonen Virtual Reality. Vi elsker det. China Dame. Så er det simpelthen her, jeg skal køre med virtual reality briller på. Jeg tror så virkelig, det er mærkeligt, fordi du får de der briller på, og så kan du overhovedet ikke se noget. Det er som om, du bare sidder i en computerskærm bare på dit ansigt. Wish me luck. Men først skal man altid lige tjekke, om man er høj nok. Og tror vi alle, var det høj nok? Se, grænsen går der. Ja. Ja, jeg er nok. Kan være, jeg er for høj. Så er det simpelthen nu. Ingen kø, så det er bare mig. Trying virtual reality or not. Det tror jeg da nok lige, vi skal prøve. Hej. Så skal jeg op og prøve. Må jeg det? Ja. Ja, selvfølgelig, mand. Ja, du går bare ind. Yes. Det er den gamle dæmon, bare med briller på. Men altså, den kører lige så hurtigt som normalt, eller hvad? Den kører ligesom den plejer. Det er de der 80-85 km i timen, hvis du tør det. Ja. Jeg skal bare sætte mig ind. Så er vi klar. Det bliver så... Du skal lige have den der hat af, så den lukker jeg lige. Nå, ja, okay. Pas på den. Så sidder man simpelthen bare her og venter, og så kommer der en sød mand med nogle... Nå, det er dig igen. Hej. Lige den her op på hovedet. Er du sindssyg? Ej, det kan jeg ikke lige, man. Man tror, man er inde i et eller andet. Ej, man er inde i sådan en Chinatown. Kan I også høre den der Kina-musik? Hvad er det, jeg har alle mulige lommerne? Må jeg det? Jamen, det er ikke så godt. Åh, det bliver helt sindssygt, man. Hvad er din sidste ord? I skal huske at passe på hinanden. Ej, hvor fungerer det godt, man. Jeg er ikke engang, hvornår vi kører. Er du klar til at køre? Ja, du er sindssyg, man. Altså, man troede virkelig bare med mig i det der Kina-land der. Det er noget af det vildeste, jeg nogensinde prøvede. Altså, du ved, dæmonen er vild, ikke? Men det her, det er endnu vildere. 4D-biograf, hvor man bare kører. Har du prøvet den? Den er super. Den er ikke bare super, den er nice, mand. Kan man altså... Nu ved jeg godt, at jeg kun har købt en tur. Men kan jeg prøve en til gang? Ja, når det er dig, så kan du godt. Yes. Når det er mig. Husk det, I får ikke lov, men jeg får lov. Cecilia, er du med? Det her, det bliver så vildt. Helt seriøst. Det er mit yndlingsforlystelse i Tivoli. Det mener jeg lige nu. Den er så vild. Jeg har lyst til at prøve den 500 gange, mand. Fordi man føler bare, at man er i Kina, mand. Og jeg elsker Kina. Fuck kæft, hvor bliver det godt, mand. Du er stadigvæk happy. Jamen, den er så vildt til at bare... Ej, du prøvede den også lige, Cecilie. Han er optur. Og man følte bare, at man var inde i det der univers. Det sætter forbrænding i gang. Så kan det være, at vi ses igen i morgen. Så kommer jeg igen i morgen. Må jeg komme hver dag? Bare du har penge med. Ja. Manager, kom så, mand. Hey, vælge. Jeg har glemt min hat, mand. Han skal ikke tage den fra mig. Jeg har glemt min hat. Har du taget min hat? Ja, jeg har taget din hat. Kan jeg hjælpe dig med? Ej, du skal lige selv også prøve. Så er det dæmonen med virtual reality briller. Tak for turen, vi ses. Er du sindssygt, hvor var den vild, Cecilie? Oh my god. Havde du ikke sindssygt? Det så skal vi ikke bare gå rundt og snakke med en masse folk nu i Tivoli og se, om de glæder sig til at prøve den, eller om de har prøvet den? Ja, de skal i hvert fald prøve den. De skal prøve den. Ja. Og I skal også prøve den derude, den er for sindssyg. Ej, der er nogen, der står og venter her. Hallej! Hej! Skal I op og prøve den nye forlystelse? Ja. Man har bare VR-briller på. Glæder I jer ikke helt sindssygt meget? Jo. Dæmonen med VR-briller! Ja. Kender I godt mig, eller? Ja. Nå, okay, nej. Hej! Hvad så, mand? Er du Tivoli? Ja, jeg er Tivoli. Jamen, dreng, vel. Jeg er lige ved op og prøve den nye forlystelse med VR-briller. Shit, mand. Skal I ikke også op og prøve den? Ja, jo. Jo. Jeg var helt sindssygt. Skal glæde jer, dreng. Dæmonen med VR-briller. Ja. Og lidt mere jer, dreng. Ja.
Jeg har fundet en and eller sådan noget. Du, har du prøvet den nye dæmon med VR-briller? Var den sjov, eller den var bare sådan nogenlunde? Kom nu. Var den sjov? Nå. Hej hej. Så har vi da i hvert fald hygget i Tivoli. Der er begyndt at komme en masse mennesker nu. Så nu føler jeg simpelthen, at nu vil jeg gå, så jeg kan lave nogle andre prøve dæmonen med VR-briller. Men jeg slutter simpelthen videoen herfra. Jeg vil bare bede jer om at prøve den VR-forlystelse i Tivoli. Den er så grineren, og den var så sjov. Ah, mega sjov. Men vi siger bare tak herfra, mand. Vi ses, husk at like, abonner, gør alt hvad I plejer. Så må I have det mega godt. Vi ses måske i Tivoli, hvem ved. Vi ses, I må have det godt. Hej. Hej.